Så piller vi ind igen. Så er det fordi, at jeg lige gerne vil have ro. Nu skal vi høre. Kan I følge den her rytme nu? Ikke så hurtigere end det her. Alle der er 2 tromsætter, må gerne lige prøve. Og så vil jeg gerne se alle med 2 tromsætter. Og jeg har en fornemmelse af, at grunden til at man 2 tromsætter, er det fordi, man føler sig usikker på Spanien. Det er fordi, vi er ikke over Spanien nu. Det er derfor. Vi har ingen. Okay, men i hvert fald, dem der har tromsætter, de gør også sådan her. Tromsætter. Så Spanien-folket. Sådan her, så larmer man på sin ende sådan her, eller på sin spand. Og så gør jeg sådan her. Så gør jeg alle sammen sådan her, og så siger jeg, så spiller jeg. Og en alarm alt hvad jeg kan. Sådan her skal det hele slutte, om ikke så længe. Vi er nu færdige med spanetræning. Trommestikstræning. Det er vi stående med, fordi nu skal vi i gang med den del af undervisningen, der handler om at få fødselsdagen til at fungere. Vi synger lige nu alle sammen. Hans har fødselsdag, og har nu i dag. Eller er det i dag? Det er fuldstændig. Kun 49. Og så siger jeg, hør nu her, hvordan vi alle trommevælger. Så trommer man, mens man nynner. Og nu er det så, det kan godt blive svært for dem, der har spillet sådan her. Og synge og tromme samtidig. Så slår man bare over. Noget, der er mere simpelt. Noget, der passer til det niveau, man føler, man er på. Så. Ja. Vi prøver det alle sammen at synge. Hans eller fødselsdag, det har nu. Hans eller fødselsdag, det har nu i dag. Hør hvordan alle sammen vil trommevælge, og hør nu her, hvordan vi trommevælger. Og mens man trommer, så må man gerne sige og når man kommer til enden af det der omkvæd, så siger man hey, og så løfter man bare hænderne op. Og så kommer man i gang med næste vers. Prøv lige bare at tage et vers, hvor jeg bare synger uden at spille. Og så begynder vi at tromme, når vi har sagt, hør nu her, hvordan vi alle trommer. Vi starter nu. Hans han har fødselsdag, og ja, han gjorde det her i dag. Hans han har fødselsdag, og ja, han gjorde i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevil, og hør nu her, hvordan vi trommevil. Vi tager det omkvæd, hvor man trommer, og så lærer med at sige hey, og sige hey. Hey! La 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 Hey! Nu har vi styr på tingene. Nu er vi klar til at lave en fødselsdag for Hans, så nu skal vi have Hans heroppe. Kan vi ikke give Hans en klaps til alle? Hans, jeg ved, du kan spille lidt mere. Jeg har taget en lille øl med, og jeg har taget en ekstra skruehammer. Så det er jo ting, som er ganske udmærkede instrumenter. Eller højt. Han er også god til at lave mad, så det er meget passende. Jamen for Ja, det er en ekstra skruehammer, der sidder i broarmerne. Nu skal vi synge 4 vers sammen. Hans han har fødselsdag. Første vers, det var som vi gjorde nu. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevælger. Andet vers, det bliver, og hør nu her, hvordan Hans han vil.
tredje vers bliver, og hør nu her, hvordan han bruger vil. Og sidste vers bliver, og hør nu her, hvordan vi alle hurra bruger. Og det kører vi rundt på gangen. På det tidspunkt, så laver jeg det her tegn. Det betyder, at man larmer vildt. Og så siger jeg, dum. Kan I høre? Og så sang slut. Og så er han til videre. Og smukkere. På alle måder. Beriget i hvert fald. Forhåbentlig. Altså, vi tjekker lige udstyret, Hans. Yep. Du får lige hjemme. Så er det i gang. Prøv lige en gang at tage det ikke et prøvebord. Bare stående nede, for eksempel. Prøv lige en gang at du bruger det, den der er bedre, om den er i orden. Det står for en opsang, du lige kan spille med. Det stemmer fint. Det bliver det. Fra nu af er man velkommen til at spille med hele tiden. Men når Hans har solo, det har nemlig første gang spiller vi trommer helt vildt alle sammen. Anden gang der griller Hans, tredje gang der spiller han på boremaskinen og bøger den spille så lavt. Og til sidst når vi råber hurra på gang, så kalder vi bare igennem. Så vi laver sådan en kurve i lydniveau opad, som ender i det helt ekstremt. Der er desværre folksæt på, for det er ikke sådan højt højt, men det kan man blive rimelig højt. Er der nogen, der spørger om noget, så er der nogen, der spørger. Han er ved at få en ferie, han spørger ikke. Inden vi går i gang, så skal vi lige finde fælles tempo. Så alle må godt lige prøve at se, om vi kan finde. Og man kan stå sådan en linje i sin hoved. Man ikke spille. Er alle klar? Er alle klar? Ja! Er alle klar? Ja! Stadion. Det er lidt fantastisk. Vi tager den første vers, hvor vi skal tromme. Klar? Og 1, 2, 3, 4. Han har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Han har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevinder. Hør nu her, hvordan vi trommevinder. Tak.